Ja, jeg vil gerne fortælle om hormoner hos mænd. Vi har heroppe, der har vi GnRH, og de hormoner kommer fra hypotalamus og går ind i hypofysen. Hypofysen den sender LH-hormoner i Leydig-cellen, og Leydig-cellen den sender så testosteron, almindelige cirkulationer i blodet, og de bestemmer så hvilken, altså de opretholder de mandlige kønskarakterer. Og det kaldes en negativ feedback, da det kommer tilbage til hypofysen, og den sørger for at holde det stabilt. Ja, og FSH-hormonerne de kommer ind i sædrøret og danner receptorer, som sætter sig i Sertoli-cellen. Ja, og testosteron de kommer ind i sædrøret og sætter sig sammen med receptorerne i Sertoli-cellen. Derefter bliver Sertoli-cellen til stamceller, og stamcellerne de udvikler sig til sædceller ved hjælp af meiose. Og det var så de mandlige kønshormoner.